Hej sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I den her video skal jeg prøve noget rimelig sindssygt, som jeg ikke har prøvet i mange, mange år. Jeg tror, okay, jeg kan lige så godt bare afsløre det. Jeg skal have endnu et hul i øret. I dag, når jeg optager den her video, der er det mandag den 29. november i morgen. Tirsdag den 30. november skal jeg have et til hul i øret. Lige her. Jeg er mega excited. Det er fordi, jeg har en masse andre øreringe, jeg gerne vil gå med også. Jeg er lidt bange for, hvad jeg vil synes om det. Jeg ved ikke helt, om det vil være pænt, vil det være grimt, men det kan jo altid bare grus ind igen, hvis det er. Det er lige bare, hvad den her video skal handle om, så jeg vender egentlig bare lige tilbage i morgen. Godmorgen alle sammen. I dag er det morgen, den 30. november. Jeg ser virkelig smør ud, for jeg vågnede for sådan et kvarter siden. Jeg krøller hård nat, så er det hele. Jeg ser virkelig smør ud, men jeg tænker egentlig bare lige, jeg skal til at komme klar. Jeg er mega excited for i dag. Jeg er virkelig nervøs for, hvordan det vil se ud. Men når jeg får hullerne i ørerne, så skal jeg have normale ørering på i cirka 3 uger, fordi hullet skal lige spredes lidt ud, så de vokser sammen igen. Jeg skal have sådan nogle her, de her små, sådan nogle her små nogle. Selvfølgelig ikke blå, det vil jeg have. Men sådan nogle små nogle i. Så man plejer at få, når man først får øreringen. Dem skal jeg på i cirka 3 uger, så kan jeg begynde at gå med hængeøreringen, hvis jeg vil det og sådan noget. Og skifte lidt rundt imellem, hvad jeg vil. Også til jul, så ønsker jeg mig også sådan nogle Pernille Kordrin. Det var det Pernille Kordrin-ringe. Jo, både ring og ørering, begge dele. Der er sådan nogle, som sådan er runde, som de her i det. Som er cirka lige så små som de her, så de vil matche i sølv. Jeg er ikke så vild med guld. Og så har jeg også ønsket mig sådan nogle normale ørering, Pernille Kordrin ørering til jul også. Og jeg kan lige vise dem. Eller sådan formen på dem. Så nogle her, bare sådan nogle. Det her, det er nogen, som en af mine venner har lavet til mig. Men i den her form her, har jeg også ønsket mig, så i den her form. Der kan lige komme nogle billeder op her af, hvordan det er, de nogenlunde ser, eller hvordan det er, de ser ud. jeg tænker bare, at jeg vender tilbage lidt senere. Jeg tror, jeg vender tilbage sådan på vej til skole eller efterskole. Jeg er bare så excited og nervøs. Jeg tror faktisk lige inden, at jeg vender tilbage, hvad man skal sige, så tænker jeg lige, at jeg hopper. Og så har jeg, eller så er jeg klar. Så ja. Sådan der. Nu er jeg klar. Det tog mig cirka 10 minutter. Nu har jeg tøj og creme og parfume og læbrem over det hele, jeg skal have. Eller ikke skal, vel? Jo, tøj. I forstår, hvad jeg mener. Men altså, jeg er fuldstændig klar nu. Så tænker jeg lige bare, at jeg vender tilbage senere. Jeg ved ikke, når jeg er på vej til skole, fri fra skole. På vej til at få øreringen i, fordi jeg skal have øreringen i lige efter skole. Men ja, jeg tænker bare, at jeg vender tilbage på et eller andet tidspunkt, så det får I at se her. Så nu har jeg fået fri fra skole, og jeg er lige blevet hentet af min mor. vi er egentlig bare på vej ud for, at jeg skal få mit hul i øret. Jeg er mega spændt og nervøs, men jeg vender bare tilbage derovre. Er du okay, skat? Var du sej? Gik det ikke hurtigt? Jo, det gør det lige en smule ondt. Ja, det gør det. Ja. Så! Så er du færdig. Var du sej, skat? Så nu er det hele egentlig færdigt. I så lige klipper det og
kan lige se. Det er lidt, der er lidt dårligt lys, men altså. Den ser om lige her. Gør lige lidt ondt. Men nu er det over. Så ja, jeg tænker, jeg vender tilbage et par dage efter, at det er, at jeg har fået hullerne. Måske i morgen, måske i overmorgen, jeg ved ikke. Men i hvert fald, noget tid efter, at jeg har fået hullerne, så kan vi lige se, hvordan det går. Men ja, ses vi der. Så nu er det egentlig bare dagen efter. Det er cirka 24 timer siden, jeg fik hullerne i ørerne. Og det går egentlig bare helt fint. Jeg synes, det er super pænt. Jeg har ikke fortrudt noget. Det gør jeg overhovedet ikke ondt mere. Det eneste er bare lige, at når jeg rører lidt ved det sådan her, eller ved mit øre sådan her, så kan det godt lige nive lidt, fordi at, ja, jeg fik dem jo i går, men ja, jeg synes, det er super pænt, at hele det er også bare lige, da jeg skulle sove i går, så gjorde det lige lidt ondt, hvis jeg bevægede mig lidt for meget, imens jeg lå ned og sov. Men ja, det går egentlig helt fint, så jeg tænker egentlig bare, at jeg slutter den her video af, så husk, hvis I ikke allerede har givet det med, at man kan gå ned under videoen og smutte et like, og slå klokken til alle lille notifikationer, og så håber jeg, at I har nyt videoen, og så må I fortsætte en fantastisk dag. Men ja, hej hej!